Velkommen til Bali! Lige nu der er vi på Gili Mino, og det her, det er simpelthen vores lejlighed. Der har vi stedet main room, hvor vi har sengen, og så har vi en lille lounge area. Her har vi simpelthen badeværelset, og der er simpelthen to, sinks. To spejle, det er lækkert, et toilet som fungerer. Ikke fint dernede, fordi der er lidt. Og det her, det er simpelthen vores udendørs bruser. Vandet. Der er ikke så meget vand, og så har vi også en lille sød plante der. Du har ikke slukket den. Og det bedste ved det her værelse er simpelthen, at vi har en udsigt direkte ud til stranden. Prøv lige at filme derude, altså shit. Det er fuldstændig magisk. Ja, så har vi de her solseng, som vi ikke har brugt endnu. Og her har vi simpelthen... det er varmt. Og der kan vi ikke filme, kan vi? Jo, selvfølgelig kan vi det. Lige direkte ud til havet der. Fuck, der var dybt. Vi kan ikke komme ud, fordi den der fucking kat, den holder øje med os. Prøv at se den. Ej, hvor ser den ud. Ej, du har lige sagt, den er så sød. Der er ikke noget. Ej, nu sidder den. Nej, hvor er den cute. Ej, hvor er den tyk. Nej. Så lige nu er vi på vej over til noget, der hedder Minimart. Og sådan vil vi gerne lige vise vejen derover, fordi prøv at se her. Det er det hotel, vi er på lige nu. Det er pool, det er lækkert, og vi har lige spist morgenmad. Men sådan, hvis vi går herover, det kan man bare se, at der er nogen, der bor herinde. Det er sådan ikke så fedt. Det er bare kontrasten er sådan rimelig stor, og sådan, det der, det er nok et hus derinde jo. Ja. Og sådan, det er legit lige ved siden af vores villa, eller hvad fanden det er. Og nu står vi i deres sådan 7-Eleven-agtigt, og vi har lige tænkt os at se på, hvordan de levede. Fordi der var sådan et hus, vi så på vej herhen, hvor der var sådan boede sådan en lille familie. Så ville vi gerne lige se, hvordan det var at bo herovre. Men jeg kan Ved du, hun er derinde? Det ved jeg ikke. Drengen er meget peaceful. Ja, han er sgu da ligeglad. Hello, can we come and look? How long have you been living here? 20 years. 20 Wow. years. Yeah. Okay. My house broken with the earthquake. Chocolate. Honda. Can we go inside and look? Thank you so much. Simpelthen her, de laver mad. Kitchen, yeah. Okay. Wow. Simpelthen her, de står på at se, der fluer over det hele. Ja, over det hele. Og det er sådan, der Wow. lyrer også og sådan noget. Very nice. And you cook over here? This is from the, yeah, I cook here. Ah. Is it your bathroom? Toilet. Oh, Toilet. Yeah. Det er simpelthen... Tør du ikke at gå derind, eller hvad? Det er simpelthen, de går i bad. Altså prøv at se, det er shampoo der. Jamen det, så tager de den her, og så skubber de op, og så tager de på. What about your son? Does he go to school? No, going in the job in the Oh, Rapasa. okay, wow. Okay? Okay. Okay? Thank you. Yeah, no You're problem. welcome. Thank you so much. Nu tror jeg, at det er tid til, at vi skal ud og snorkle lidt, fordi der er åbenbart sådan et rev derude. Man kan gå fra stranden af og sådan ned direkte til revet. Og jeg tænker at tage et GoPro med, så I kan se det. Så der kommer en montage nu. Så er vi sgu ankommet til Ubud. Det er sgu lækkert. Vi er tjekket ind på vores hotel. Der er lidt lyst udenfor, det kan man ikke lige se. Jeg kan ikke lige ændre exposure. Vi har hotelværelset lige herinde. Det skal vi lige ringe på. Jeg tror, Emma åbner der. Welcome to MTV Cribs. Det her, det er simpelthen vores værelse. Okay, hurtig room tour. Quick. Wow, her har vi sengen. Sengen. Her har vi stol. Her har vi couch area. Couch area. Her har vi skrivebord. Skrivebord. Her har vi alle mine ting. Alle hendes ting. Her har vi bænk med Bænk. alle dine ting. Her har vi toilettet med badekar. Det bruger vi sikkert over og kæmpe bruser. Planen er, at i morgen, der skal vi bestige Mount Batur. Så let's cut til det. Godmorgen. Ja, klokken er 1:30, så det er nu, vi skal afsted. Hej. Hallo. Emma siger, at vi ikke må snakke så højt, fordi vi sidder i en bus med mange andre mennesker. Vi sidder rigtig tæt. Klokken er 20 over. Jeg kan ikke se det. Vi er fremme om 2 timer. Ja. Sidste år. Hej hej. Så vi ser på vej op. Hele banden. Der er pivhamrende mørkt, så vi har fået de her på hovedet. Emma, hun er der. Oh shit, I er tæt på. Og de siger jo, at den første del af den her tur, den er ikke kuperet. Altså, den er ikke stejl. Ja. Hallo. Vi har også en rigtig sød guide, som følger os. Så har vi nemlig de hende, der står deroppe. Der er helt vildt mørkt, så man kan ikke se noget. Så har vi simpelthen gået 45 minutter, og hvilket jeg forstår, er det halvvejs. Og det næste stykke her sagde hun, at det burde være rimelig stejlt. Jeg ved ikke, om man kan se det. Kan man se det? Stejlt ud.
Det ser fucking sejt ud. Så jeg tror lige, jeg lægger der og gemmer. Og så gider jeg heller ikke filme mere, og så ses vi deroppe. Så er vi simpelthen kommet frem. Hvad vil du rate det på sådan en hårdhedsskala fra 1 til 10? For et normalt menneske som mig, 8. Altså, men det er også fordi, jeg ikke har sådan prøvet at hike så meget. Det ser fuldstændig magisk ud. Ja, det gør det virkelig. Så prøver jeg lige at gå lidt længere op for at se, hvad der er heroppe. Hvor er det uhyggeligt god udsigt. Fuck, der blæser op. Men det må være nede i vulkanen, det der. Men ej, hvor er det vanvittigt. Prøv at overveje det. Det er seriøst noget af det flotteste, der kom helt herop. Så er solen sgu oppe. Vi har fået at vide, at vi skal derop for at komme højere op, åbenbart. Hvordan er det, du ser ud lige nu? Prøv lige at vende siden til, så kan du se det. Se dig. Der er sådan en pukkelryg. Just in the hole, yes? Okay. Okay, prøv lige at give det lidt ordentligt hæftigt lidt. Er det ham der, ikke? Han er simpelthen den største diva, jeg nogensinde har set. Han har stået heroppe i vildt lang tid og fået taget vildt mange forskellige poses. Altså, de har... Prøv lige at film på den kø der. Sådan en her kø, Altså, og de er så ligeglade. de er simpelthen en gruppe af 4 boys, der... Bare er divaer. Mamadou. Kom on. Okay. You can just tell us what to do. We don't know what to do. No. Okay, vi skal Så er vi simpelthen ankommet til Canggu. Vi har lige tjekket ind. Og der er det værelset, PT. Vi råder allerede. Det er værelset, og badeværelset er her. Bum, bum, bum. Meget lækkert. Ikke så meget der. Men planen nu er, at vi skal ud til den infamøse Copenhagen Café, vi har hørt så meget om. Så I får lov til at komme med, og så ser vi, om det lever op til hypen. Og man kan selvfølgelig ikke være nede på Bali, uden at man har lejet en scooter. Så det er vores baby. Det er den, vi har kørt på i de sidste 3 uger. Jeg kan lige vise jer den. Boom! Vi har simpelthen totalt 70.000 per dag for den her, og vi har den i 4 dage. Og det vil svare til cirka, jeg ved det heller ikke, 150 kroner på 4 dage. Er det ingenting? For fri transport. Det er ingenting. Det er fandme lækkert. Men nu skal vi simpelthen ud til Copenhagen for at smage på det mest kedelige rugbrød. Det er true, sikkert det dårligste altså, ja. Men lad os komme ud af. Nu er vi ved Copenhagen, og jeg glæder mig mega meget. Det er simpelthen det her, alle de snakker om, når de er her. Især danskere. Altså, det er åbenbart et must at prøve rugbrød, når man er her. Så sidder vi og det er sgu grineren, at der er simpelthen, det står på dansk også. Ja, der står simpelthen kartoffel, fiskefilet, hønsesalat, rejetoast, frikadelle og laks. Jeg har valgt en laks, en frikadelle og en fiskefilet. Hvad har du valgt? Jeg har valgt en laks og en fiskefilet. Og så har vi også købt en cinnamon roll. Som er en kanelsnegl. Ja, cinnamon bun. Ej, jeg craver det så meget. Thank you. Så er det simpelthen kommet, og jeg må sgu sige, det ser sgu godt ud. Og så er der sådan noget radise på, noget juksejs, men lad os se, hvad det kan. Sgu lækkert. Der er gået 2 minutter. Første tallerken er nede. Det var laksemaden. Jeg vil give den 8 ud af 10. Videre til næste. Og det bliver den her frikadelle-missen. Frikadellesmørbrøden er væk. Den ligger godt hernede, og jeg vil simpelthen give den 7,9 ud af 10. Fordi jeg kan ikke give den højere end laksen. Så Altså, han mener ikke det her. det gør jeg jo. Det er bare fordi Emma hun elsker det her. Altså sådan. Og nu er det simpelthen tid til at devare den her. Den får sikkert 3 ud af 10. 3, 2, 1. Nej, vent, nej. 3, 2, 1. Hovsa. Den blev okay. Fiskeflæen blev også spist. Den vil jeg give 7,5. Hvad vil du rate den? Jeg vil rate fiskefileten 7,5. Og så vil jeg rate laksen 9. Og fiskefileten, altså det er så meget. Okay, hun japper nu, så nu stopper jeg.